havde en kvinde udkaldt fra han var borgmester, og blev med det samme klar over, at her var der et usædvanligt politisk talent med mod ud over det sædvanlige til at sætte sig op mod tilvalgte forestillinger i Randers, til at sætte sig op mod rockerkriminalitet, til at tage utraditionelle initiativer. Det, den linje har Michael fortsat i Folketinget. Han er en limrende repræsentant for det område, vi bor i, og jeg vil absolut anbefale en vær at give ham sin stemme ved det kommende folketingsvalg. Der får man virkelig valuta for pengene. Michael kan man stole på. Han er vidende, han er flittig, han kan det hele, og han vil det.